28. marts 1905. Marie Athen til Karl, København. Tirsdag nat. Karl, kære egen dejlige dreng. Mine knæ er, som de er slået over. Jeg stavrede sent i aften på posthuset for at telegrafere og stod og kunne ikke tænke. Stakkels min egen kæreste ven, du lider, og jeg er ikke hos dig, og jeg kan ikke tage dig i mine arme og varme dig. Det kan nu ikke nytte, vi to hører sammen, og ingen ville nogensinde kunne erstatte dig, mig eller mig, dig, alle andre vil jeg blive færdig med. Du ligeledes. Jeg har længtet så forfærdeligt efter dig, min kæreste dreng. Især om aftenen og om morgenen. Og jeg er gået og foregøjlet mig, at du kom vist sammen med arkeologerne. At du skrev, at du ville ned og hjælpe mig. Jeg har gået som på nåle for at afvente denne post, for at høre, hvordan hymnen er gået. Den aften, den gik, var jeg så nervøs, og jeg nær havde gjort skandale og sad med uret foran mig, regnende græsk og europæisk tid ud på minutten. Det var, som om jeg hele tiden kunne stikke hovedet ind i koncertsalen og høre med. Så ventede jeg telegram. Der kom intet. Så kom brevet i aften. Jeg vil rent ud sige dig, at jeg vil ikke skilles, og det er ikke anden grund, end fordi du er mig inderligt kær. Ja, hvis du synes, så kan vi jo godt tage en lille separation, men jeg havde ellers tænkt at være din egen pariserkæreste til sommer, når bare jeg kunne blive færdig og komme hjem. Nu skal du komme ned til mig og hente mig. Det er også godt for dig oven på den mugne teaterhistorie, som du slet ikke skal være så ked af. Vi to skal nok klare os. Sommetider tjener du, sommetider jeg. Jeg er overbevist om, at det er bedre for dig ikke at være tilknyttet det intrigefyldte teater, hvor middelmådigheden regerer. Din tid kommer nok. Min søde lille kære Gotte, jeg forstår slet ikke, at jeg overhovedet kan skrive i aften, men den fortvivlede post, som kun går 3 gange om ugen, den går i morgen. Og nu går det jo helt godt. Kom ned til mig og vær hos mig. Jeg sælger 2-3 eksemplarer mere af Tyfonen, når du er hos mig, så er jo din rejse betalt flere gange. Kom til mig, din slemme dreng, sådan som du er. Jeg skal ikke spørge om, hvordan du har skavet dig, men skal på mine små bare knæ bede dig om forladelse, fordi jeg er rejst fra dig. Kære Karl, jeg har været flittig. Nu må du spørge, når du kommer, men alt og alle har været fortvivlet over den mørke og regnfulde vinter, og det er ikke med min gode vilje, jeg har siddet fast hernede. Onsdag morgen. Hvor skal jeg begynde? Mit hoved værker. Jeg fryser over hele legemet. Det begynder at blive lyst. Hvor vi mennesker kan være slemme mod hinanden, og tit uden at ville det. Stakkels min kære Gotten, har jeg været skyld i, at du lider, og du i, at jeg lider. Og jeg har lidt længe hernede, både af hjemvæg og længsel efter dig. Jeg har, når du og Marie Møller skrev om maskeraden, følt, at jeg kunne stå uden for din dør og høre dig spille. Men det kan jo ikke nytte at rejse fra det hele. Tit uden at du, næppe jeg selv, altid ved det, er det åndeligt som om, at jeg må vikle mig ind i noget. Dels fordi jeg generer mig, dels fordi at du ikke skal rive mig nerverne til blods. Dette kan jo nok se ud som ligegyldighed, uden at have det ringeste med den betegnelse at gøre. Jeg tror, min mor havde noget lignende. Nu er jeg nøgen. Nu bløder jeg. Kunne jeg blot putte mit hoved ind under din trøje? Ind under din trøje, bare et øjeblik, i stedet for at sidde her i daggry og væde en hotelsofa med tårer. Jeg holder af dig.
Jeg skal nok være blid og lydig og ikke kritisere, men ingen og intet skal rive dig fra mig, for vi hører sammen. Det er for min egen skyld, men også for din. Jeg tror fast på, at vi hører sammen og kan bode på hinanden, og vi vil løbe den største fare for at gå af helvede til, hvis vi gik fra hinanden. Selvom vi har kunne være uenige og har kritiseret hinanden, har det jo i det store ingen skade været til. Som helhed har vi jo holdt hinanden i hænderne og holdt hinanden oppe, ligesom i bølgerne ved Lidoen. Vel er jeg ikke musikant, men jeg har dog født musikalske børn 3. Og du siger da også, at jeg samtidig ikke er så dum på musik. Og det ved jeg, at med mit arbejde er der ingen, hvis mening, der er mig så værdifuld som din. Det kan godt være, at jeg elsker mit arbejde, men det er dog ingen utugtig kærlighed. Stakkels egen dreng, det er jo ingen dumhed, når jeg vil have dig herned. Pekuniært skal jeg nok få pengene ind igen med min kære tyfon og min dejlige tyr. Men mine arme føles ligesom om, de var brækket oven for albuen, inden jeg hører fra dig. Jeg har heller ikke været, som jeg skulle være. Jeg har fortjent det, men kom nu. Kom nu til din egen pige. Du vil gå fra det gode i dig selv, om du mistede mig, for ikke at tale om børnene, og ingen af os kan undvære dig. Så der har du det hele. Slå dig blot for brystet. Du må gerne være vigtig. Det er den nøgne sandhed, og kom så straks, hvis du ikke er rejst. Frøken Dubois svoger, en professor Hensler, barnebarn til Mendelssohn, bor her. Han siger, at han har haft med sanger at gøre i Berlin, og at de har haft din hymnus amoris for. På hjemvejen skal du præsenteres for Mahler i Wien. Måske er der der eller i Holland en stilling i kapellet eller noget andet at gøre. Hollænderinderne mener at kunne gøre noget, da de er meget indspiste med Mahler. Måske navnet ikke er rigtigt skrevet. Jeg har ikke set det skrevet. Nu tænker jeg, som jeg havde begge arme om dig og puttede mit hoved ned på dit bryst og hørte dit lille, urolige hjerte slå. Kan du slet ikke mærke det? Jeg gør mit system. Og er blevet en slank og en pæn kone, siges det, at jeg er. Hjælp hans børge med gymnastik og kys børnene fra mig. Kun din egen pige. P.S. Kom, så er jeg stærk. Og jeg og tyfonen betaler rejsen. Tyfonen, som er skyld i det hele, skal være vores begges Pegasus. Og skal nok hjælpe os. Kom og vær min gode, kæreste dreng. Og ved godt mod.